Velkommen til Julie og Louises dagbog. Vi starter med at lade Julie fortælle lidt, og værsgo. Vi startede med at være i Knuthenborg, hvor vi så på en masse forskellige dyr. Vi startede med at komme... Nej, også en lille sjov rød en, der holder nede bag den anden røde. Og vi startede med at gå ind og se på nogle dyr. Vi startede med at se på en hest. Den havde pest. Så vi på en lama, der hed Obama. Så vi på en tyr, der var kæreste med en fyr. Så vi en kamel, der manglede et ben. Så vi en ged, den sked. Ja, det er rigtigt nok. Vi så en ged, der sked. Og så vi en fugl, der manglede et hjul. En strus. En strus, der legede med en tus. Og vi så et næsehorn, der legede med en torn. Og vi så en giraf, der lignede en giraf. Ja, det er nok et albansk hovedbeklædningsspænd. Vi så en zebra, der hed Vebra. Vi så Uha. nogle aber. Der var nogle tabere. Og vi siger tak. Nå. Må jeg se den? Nå, er det der nu? Nu vil Louise så godt have lov at fortælle om... At vi skal til Tyskland. Ja, det så vi sidder... Jeg har tordenfluer i håret. Ja, vi sidder... Jeg sidder kværnet af de der blomsterbier. Vi sidder i bilen og venter på at komme på og venter på at komme på Det skal jeg faktisk. Ja, du må lige vente. Og venter på at vi kan komme på Ja, du går bare med. Jo, vi skal godt. De venter på at vi kan komme på færgen. Så vi kan komme til Tyskland, så vi kan købe noget billigt slik og sodavand, så vi har til en masse dage, så vi ikke keder os. Ja. Tisse? Ja. Og nu er vi på vej over på et WC, og du kan filme de fine biler. Ja, fortæl dig. Nej, hvor fascinerende. Pas på. Hvor er moster? Herovre. Og det er altså... Ja. Vil du fortælle nu? Ja, og jeg skal købe en feriegave til min gode veninde Signe. Vi skal købe en masse slik, for hun er bare den største slikgade, der findes. Og vi har købt 2 bamser i Knuthenborg til vores gode veninde Louise. Carlund Frederiksen. A.k.a. Faye. Ja, og hun kan nemlig rigtig godt lide bamser. Ja, og Jeg går så lige med. kom lige med. Vil jeg filme mig? Og vi siger tak.